Mit navn er Kenneth Sørensen, og velkommen til tweet.dk. Jeg har lige valgt at lave en lidt blandet video. Blandt andet med vores Z87 chipset system. Og så to nye R9 280X grafikkort. Vores Z87 system, det lovede jeg for cirka 14 dage siden, at det ville komme op omkring en uge. Men jeg blev lidt forsinket med det, som I nok allerede har regnet ud, fordi at vi har haft simpelthen så mange problemer med de nye AMD-kort, der er kommet ud. Og det har altså stresset mig sindssygt meget, så jeg har ikke haft overskud til at få den lavet før nu. Og så har jeg lige fået to nye grafikkort ind. Begge R280 eller R9 280X grafikkort, og det ene er simpelthen federe end det andet, så jeg synes det ville være synd for jer at snyde jer for det. Så I kan se det her som en lille teaser til, hvad der kommer op på tweak af anmeldelser sådan inden for den nærmeste fremtid. Så skal vi ikke bare få kastet os ud i det, og så start med systemet her, og så kigge på grafikkortene til sidst. Systemet her, det består pt. Af et MSI X-Power bundkort. Og det er altså en bassemand, der vil noget, hvad angår bundkort. Køleren her i, det er en Cooler Master Sidon 240. Og den har vi jo haft testet, og den viste sig at yde rigtig, rigtig fint. CPU'en her i, det er en Intel Core i7-4700K. Det hedder den ikke, den hedder 4770K. Og strømforsyningen, det er en Enermax Platimax 850 watt, hvis ikke jeg husker helt fejl. Det vil være et stykke tid siden, jeg har samlet den. Og så er der nogle Kingston HyperX 1600 MHz. RAM, og der er i alt 8 GB. Kabinettet her, det er, som du nok kan se, et Corsair Carbide 540R. Og det er faktisk slet ikke beregnet til at have så stort et bundkort installeret, som MSI X-Power det faktisk er. Så det er kun lige med et hårdt mellemrum ned i bunden, at det rent faktisk kan være der. Men det kan heldigvis være der. Så det skal vi selvfølgelig have testet, og der er faktisk en masse rigtig, rigtig fede features på det bundkort her. Og jeg vil lige stille kameraet lidt om, og så vil jeg bringe jer lidt tættere ind i kabinettet, så I kan se nogle af de fede features bundkortet her har. Så hvis I lige vil hænge på i 2 sekunder, så får jeg stillet det om. Så har jeg fået stillet kameraet lidt om og er klar til at vise lidt mere med bundkortet her. Og det er selvfølgelig MSI's Z87 X-Power. En af de første ting, man lægger mærke til ved det bundkort her, når man pakker det ud, det er de kanon store køleprofiler, der sidder på bundkortet. Og inden bag ved dem, der gemmer der sig altså intet mindre end 32 faser, så bundkortet her, det ligger altså virkelig, virkelig meget op til at være en kanongod overclocker. En ting mere, som gør det her segmenteret til overclockerne, det er alle de knapper, der sidder herop, samt målepunkter, hvor du kan måle alle de forskellige spændinger, der er på bundkortet, når du overclocker. Dertil så er der Dual BIOS, eller Duo BIOS, alt efter hvad de kalder det. Og det gør jo selvfølgelig, at du altid er sikker på, at en af dine BIOS'er de virker, hvis der skulle ske et uheld med en BIOS, der ikke bliver uploadet ordentligt, eller hvad man kan kalde det, installeret ordentligt. En anden ting, der gør det her bundkort rigtig, rigtig spændende, men faktisk også lidt underligt, segmenteringen taget i orden, taget i betragtning, hedder det, undskyld. Det er den lille chip, der sidder her, og det er simpelthen MSI Audio Boost. Audio Boost, det er en 600 ohms høretelefonsforstærker.
Og taget i betragtning af, at det her bundkort det nok mest henvender sig til overklokkeren, så kan jeg faktisk ikke rigtig se, hvad man skal bruge en 600 ohms høretelefonforstærker til. Men ikke desto mindre, så er det faktisk rigtig, rigtig fedt at se, at den er der. Og fedt at se, at der stadigvæk er så mange, der tænker på lyden. Så det kan jo sådan set ikke blive ret meget bedre. Hvis vi vender tilbage til knapperne heroppe, jeg ved faktisk ikke, om I kan se dem. Men jeg kan lige prøve at zoome jer lidt ind. Sådan der. Knapperne, der sidder heroppe. I kan desværre ikke se dem alle sammen for køleren, tror jeg. Jo, det ser faktisk sådan ud. Men der er to sæt plus- og minusknapper. Det ene sæt plus- og minusknapper, det hæver multiplieren på CPU'en, og det andet, det hæver baseklokken, altså BCLK, hvis ikke jeg husker helt fejl. Så har vi en reset-knap, og vi har en power-knap, og vi har en OCG, og den har jo faktisk vist sig rigtig mange gange og fungerer ganske udmærket. Og så har vi en knap med et lyn på, og min første antagelse, det var, at den gik ind og gav lidt ekstra strøm til bundkortet, hvis der var brug for det, men det viser sig faktisk at være forkert. Det fabriksgeninstiller hele bundkortet og BIOS og hele svineriet, så alt bliver simpelthen slettet mere effektivt, end hvis du clearer din CMOS faktisk. Så det er jo faktisk rigtig, rigtig fint. Og derudover så tror jeg faktisk ikke, der er så meget mere, jeg vil fortælle om bundkortet lige nu. Men der vil selvfølgelig komme en test af det, og den kommer cirka midt i næste uge. Så husk at følge med på Tweak og se testen af det her kanon lækre bundkort. Det næste, det er, at vi skal til at have fundet grafikkortene frem igen. Så nu vil jeg lige stille kameraet om en gang til, og så skal vi til at pakke grafikkortet ud. Det første grafikkort, vi skal have et lille kig på, det er fra XFX, og det er deres R9-280X-1000M 3 GB. Og boost skal også lige tilføjes. Kortet her, det kommer med deres double dissipation køler, og den har faktisk vist sig at være ganske effektiv. Og så kommer det med 2 gange 100 mm blæsere, hvilket faktisk er rigtig, rigtig store blæser til et grafikkort. Og så kommer det med unlocked voltage, og det gør altså, at der er rimelig god mulighed for, at grafikkortet her også leverer et rigtig, rigtig godt overclock. Først og fremmest så kommer det i sådan en kasse. Inden i kassen, der har vi en produktflyer. Endnu en produktflyer. Har en garantiflyer. Har en quick install guide. Har en driver DVD installationsguide. Og vi har en driver DVD. Dertil så har vi en 4-pin Molex gange 2 og over til en 6-pin PCI. Vi har 2 gange 6-pin PCI og over i en 8-pin PCI. Vi har en Crossfire-bro. Desværre er den ikke sort, men sådan er det. Og så har vi et registreringsskema, og det får I ikke lov at se, fordi der står nogle serienummer og noget derpå. Og det var faktisk hvad, der følger med til kortet. Og det er jo faktisk en ganske fin bundle. Og så til selve kortet. Jeg kan allerede nu sige, at det er faktisk et ret tungt kort. Og det bevidner jo selvfølgelig, at det er en køler, der vil noget. Og sådan der ser kortet ud, og så vidt jeg kan se, så er det faktisk ret svært for jer at se noget.
Sådan der. Det var vist en lille smule bedre. Først og fremmest så er der selvfølgelig lige noget, eller det er faktisk ikke en selvfølge, men der er noget beskyttelsesfilm, som lige skal pilles af, og det skal I selvfølgelig også være med til at se. Og her vil jeg sige, at det må kunne gøres bedre. Der sidder klisterfest her på XFX-logoet. Og det er jo faktisk rigtig meget en skam. Sådan der. Så kom alt klisterværket af. Og ser det godt ud, eller ser det godt ud? Der er de to 100 mm blæsere her, og som du kan se hele vejen rundt her, så er der en kromring, og det ser altså sindssygt godt ud. Og blandet sammen med den sort køler, det gør det altså bare endnu meget bedre. Endnu meget bedre, det hedder det ikke. Det hedder bare endnu bedre. På siden af kortet, der kan du igen se nogle kromlister hele vejen rundt her. Og inden bagved, der kan du se noget af køleprofilen. Og for mig at se, så ser køleprofilen faktisk temmelig stor ud. Men det holder sig dog inden for to slots kortet. Så indtil videre er jeg rigtig, rigtig positivt overrasket. Kigger på den anden side, så kan vi se, at der er en 6-pin og en 8-pin PCI-tilslutning. Og igen kan vi se kromlyster hele vejen over og noget af køleprofilen. Og så har vi igen her XFX's logo. Jeg ved ikke, om I kan se det. Kameraet også lige fokusere. Sådan. Så kunne I se det. Og det ser jo også rigtig, rigtig godt ud. PCB'et, det er heldigvis lavet i sort. Og det er jo den farve, de fleste de foretrækker, og det ser altså rigtig, rigtig godt ud. Til et kort med en så flot køler, så havde jeg dog foretrukket, at der var en bagplade på kortet også. Det har altså lige givet det sidste. Men stadigvæk er det 100% godkendt. Så har vi to gange crossfire finger eller tilslutninger, alt efter hvad man kalder dem. Så du kan altså sætte fire af de kort her sammen, men hvor mange der er gale nok til at gøre det, det ved jeg ikke. Vi har blandt andet en på Tweak, som er gale nok til at gøre det, og faktisk også næsten har gjort det bare med GTX 780 i stedet for. Og så tre kort i stedet for fire. Og så har vi selvfølgelig PCI Express slottet hernede. Af tilslutningsmuligheder, der har vi to gange DVI Dual Link. Vi har en HDMI. Det er faktisk ret svært det her at gøre. Sådan. Og så har vi to gange mini DisplayPort. Og det er jo faktisk et rigtig, rigtig fornuftigt udvalg, der burde kunne tilfredsstille de fleste behov. Så det her grafikkort, det glæder jeg mig faktisk latterligt meget til at komme i gang med, for det ser, undskyld udtrykket, edderpisme godt ud. Så helt sikkert tjek ind på Tweak og hold øje med, hvornår testen af det her grafikkort kommer op. Det kommer ikke til at skuffe, er jeg helt sikker på. Og så har vi selvfølgelig, eller det er ikke en selvfølge, men vi har et grafikkort mere. Og det er stort. Det er meget stort. Og det er selvfølgelig fra Asus. Hvem ellers? Grafikkortet her, det er ligeledes et
R9 280X, og grafikkortet her er et Matrix Platinum, og det må jeg indrømme, det har jeg haft pakket op, det kunne jeg simpelthen ikke lade være med, men wow. Uden at tøve, så tror jeg faktisk bare, at vi skal gå direkte til at pakke det op, fordi specifikationerne, de er ikke så interessante lige nu. Nu skal vi bare se kortet, for det er ikke bare vildt, det er sindssygt. Men vi starter med tilbehøret, bare for at trække den lidt længere. Vi har en Crossfire-bro. Vi har en Asus Republic of Gamer Badge. Har en HDMI til DVI port. Vi har nogle ledninger, som skal bruges til at lave nogle hotwires på grafikkortet. Og det er, hvis du skal overclock helt sindssygt, så er dem her altså smarte at have. Så har vi en speed setup guide. Jeg går ud fra, at det er det de fleste de kalder en quick installation. Vi har en driver CD. Vi har en Asus Diablo musemåtte, som faktisk er rigtig lækker og lavet af danske SteelSeries. Den er dog ikke så stor, men sådan er det. Og i posen her, der har vi først og fremmest 4 skruer. Og så har vi en køleprofil til, hvis du skal overclock med flydende kvælstof. Allerede her, der er der jo altså virkelig lagt op til et grafikkort, der kommer til at yde sindssygt. Så det glæder jeg mig også latterligt meget til at komme i gang med, faktisk. Men hvis vi lige pakker tilbehøret her væk, så synes jeg, vi er i gang med at pakke grafikkortet op. Og så til selve grafikkortet. Rigtig godt med skum. Og som du allerede her kan se på skummet, så er grafikkortet altså gigantisk. Nu ligger det så fint her i kassen, og jeg vil lige zoome jer en lille smule ind, så I bedre kan se. Og I får ikke lov til at se det ordentligt endnu. Blæserne, dem har jeg faktisk ingen anelse om, hvor store de er, men umiddelbart så ligner det 92 mm eller 100 mm blæsere. Og køleprofilen. Are you ready? Den er stor. Den er mega stor. Hvis vi prøver at tage XFX-kortet til sammenligning, så kan du altså se, at der er temmelig stor forskel, for jeg vil sige gigantisk forskel. Asus-kortet her, det er selvfølgelig et, eller ikke selvfølgelig, men det er et triple slot kort. Og dens liste af features er faktisk næsten uendelige. Og ja, jeg er faktisk sådan lidt tom for ord, hvad jeg skal sige, fordi det er helt sindssygt grafikkort, det her. Men lad os holde os til det mest basale. Først og fremmest så har vi 2 crossfire fingre, som selvfølgelig gør, at du kan sætte 4 kort sammen. Vi har en gigantisk bagplade, hvor der står Asus Matrix på.
og ser rigtig, rigtig, rigtig godt ud. Den er udført i noget børstet stål, men uden at det er det børstede stål, som tager fedtfingre til sig helt sindssygt meget. Hvis vi kigger hernede i bunden, så har vi nogle punkter, hvor du kan sætte ledninger i, og det var til de ledninger, du så før til hotwire. Det gør altså, at du kan komme til at proppe noget mere strøm igennem grafikkortet her, og det er jo, som tidligere nævnt, en rigtig, rigtig fed feature til overklokkerne. Eller ekstrem overklokkerne, må vi hellere kalde det. Hvis vi kigger bagpå, jeg ved faktisk ikke, om I kan komme til at se det, men det håber jeg. Herinde, der er der tre knapper. Der er en safe mode knap, og der er en plus og en minus. Og mit umiddelbare bud, som sagt, så har jeg først lige modtaget kortene i dag. På en søndag. Og jeg har ikke læst noget som helst på dem, for jeg var faktisk ikke klar over, at jeg ville modtage dem. Så helt præcis, hvad de bruges til, det ved jeg ikke. Men safe mode knappen, den er selvfølgelig til at køre grafikkortet i en safe mode. Så har vi en 100% blæser, går jeg ud fra, som nok går ind og sætter blæserne til at køre med 100% hastighed. Og det er selvfølgelig også rigtig praktisk til overklokkeren, hvis han eller hun kun bruger standardprofilen her. Og så kan du selvfølgelig se herinde bagved noget af køleprofilen også, som jo er gigantisk. Og det samme her på siden. Så har vi 2x8-pin PCI-tilslutninger. Og vi har Asus logo og et Matrix logo, som lyser op. Og jeg så lige hurtigt, da vi åbnede kassen, at den skifter lys alt efter enten hvor varmt kortet er, eller hvor meget det bliver belastet. Jeg håber, det skifter lys alt efter hvor varmt det er, for så er det altså lidt nemmere at holde øje med, hvis man kan sige det sådan, når man sidder og spiller på det kort her. Og ja, jeg er helt mundlam, det ser jo latterligt godt ud, det kort her. Af tilslutningsmuligheder, der har vi en single link DVI og en dual link DVI. Og så har vi intet mindre end 4 displayport. Så der er altså noget for enhver smag der. Jeg ved pt. Ikke, hvad mere jeg skal sige om grafikkortet. Jeg skal ganske enkelt have læst noget mere op på dem, og jeg skal lige komme mig over, hvordan grafikkortene de ser ud, for det er dags dato de lækreste grafikkort, jeg har haft i hånden. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at komme i gang med at teste dem begge to, så husk at tjekke ind på tweak.dk, hvor der snarest muligt vil komme anmeldelser op af alt det, jeg har vist jer i dag. Det vil altså i grafikkort, og det vil altså i bundkort, og så videre, og så videre. Og så vil jeg bare sige rigtig, rigtig mange tak, fordi du så med. Vi ses.